Nå, jeg havde ikke set det. Nå, i dag vil vi lave chili challenge. Ja, okay, det hedder så chili sauce. Ja. Jeg ved ikke, om I kan se. Jeg tror godt, I kan se det. Jo, det kan I. Jo, sådan der. Ja, så kan I se det. Og det er chili sauce. Og det er ikke den søde. Ja, skal vi starte? 1, 2, 3, af. Hvordan synes du, det smagte? Stærk. Det bliver også slet noget. Hæftig stærk. Nu sætter det sådan ned i halsen. Seriøst? Det er så værst. Kæft. En fucking. Fuck. Ej, det var altså ikke sjovt. Så bare lige lukke det og spejre og slidt. Skal du have noget mælk? Nej. Skal du ikke? Det kan bare man ikke lige give det på mælk. Stop med at tage mælk. Nu er det ikke så slemt mere. Nå, nu skal vi have noget mere. Okay. Jeg venter bare lige. I see that shit. Det er hans. Ja, we know it. Så er vi tilbage igen. Det kan I se. Det her, det er den der chili boy chili. Det skal få den længere væk, men det ligner. Ikke mere. Hold kæft. Så. Nej, jeg har fået fuld mere end dig. Kan du ikke komme ned? Så. Jeg vil ikke. Så. Vi vil gøre det igen. Og det er nu. Ja. Og faktisk ikke engang, hvis man havde noget stærkt. Vil jeg mere? Spis du. Jeg kan godt mærke, at det rummer i maven. Det kan du faktisk ikke engang. Det rummer i halsen. Det er dejligt. Vent. Prøv lige at gøre nu. Det kan godt være, at det bliver lidt dårligt. Jeg skal nok lige bare lidt meget. Så. Kæft, det er stærk. Men du kan jo sgu ikke. Hvad er mikrofonen? Hvad er den hen? Hvad er det din? Hvor mener du? Det ved jeg ikke. Nej, seriøst. Helvede, Krille. Den ligger lige der. Nå. Okay, det var alt for den her. Nej. Vi har mere. Vi skal prøve en gang. Jeg skal fodbold i dag. Det vil lige mig. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Vi prøver bare en gang mere. Det gør du bare. Okay. Det er mig lidt. Det er sådan en fucking lang tape. Så. Her med chili. Nej. Er stærk?
Nej. Nå. Var det alt for det? Ja. Kan du se det der? Fokusere. Prøv lige. Få den til at fokusere. Okay. Så det må jeg gerne gøre igen. Smid et like, hvis I tager det. Se.